Nu synes jeg simpelthen, det er på tide at få jer i salen op at stå, eller op på, på basserne og komme med nogle spørgsmål. Er nogle af jer, der sidder og brænder med noget, I gerne vil spørge løverne om? Og i den forbindelse, der har vi jo snakket om, at vi vil give en præmie præcis, for bedste spørgsmål. Og hvad angår præmier, så har vi talt om, at Jesper, som jo... Ja, jeg smider pizza afsted. Jesper, han giver pizza. Jeg giver hummelsniks og en Christiania-trøje, som jeg håber, vi kender. Altså, vi sponsorerer Christianias fodboldhold, ikke? Jeg har hørt, at Ilse, hun lige smider en lækker spa-pakke oveni. Altså, ja, lille, ja, ja, ja. Og hvad gør jeg? Jeg giver en vinduespudsning. En vinduespudsning. Ja. Nu gælder det virkelig om at finde på noget at spørge om. Så til de to bedste spørgsmål, skal vi sige det? To bedste spørgsmål vinder hele den der, vinder, så deler vi det lige op. Skal vi nok finde ud af, ikke? Okay. Jamen altså, så er det jo bare med at komme i gang. Og derovre, der er der en mikrofon, og Sara Cecilie, der holder den. Så hun giver den videre til den første spørger. Værsgo. Jeg hedder Mik. Du hedder Mik. Og mit spørgsmål er, hvordan værdiansætter du en god idé? Nu snakker I selv om værdiansættelsen. Altså hvis jeg starter, altså en god idé er jo først god, hvis den skaber værdi. Så den idé, der ligger i skuffen, den har ikke som udgangspunkt nogen værdi. Ja, det er sådan grundsvaret. Men det er klart, hvis man har en idé, som er så unik og så interessant, at produktet ikke findes på markedet, man synes og vurderer, at produktet har et potentiale i forhold til vækst. Der måske er nogle, ligger et patent inde eller noget andet, som ligesom sikrer ideen, så klart, så kan den have noget, en værdi, men det kan være rigtig svært at måle på. Jeg vil gå ud til fem forskellige ventureselskaber eller business angels, og så have en dialog, og så spørge, hvad fanden vil du give for det her? Hvordan værdisætter du mig, eller min virksomhed, eller mit produkt? Og så tag de fem og vurdere, hvor du ligger nogenlunde. Ja. Hvem vil mere være med i... Vi har en heroppe på første række, Sara Cecilie. Der er måske en lige før, men vi skal nok komme op til dig også. Ja. Majvan. Hej. Behæver. Sådan. Ja. Navn Majvan. Hvad hedder du? Majvan. Sådan. Mit spørgsmål lyder på, at nu hvor I investerer, og jeres tid er selvfølgelig ikke penge værd og så videre. Hvor lang tid bruger I så på de investeringer, der er lavet? For eksempel vores her. Altså, hvor lang tid bruger I på at hjælpe dem, eller rent, at vi selv gør det hele? Og så er der så at hjælpe dem op, hvis de kunne fejle. Det kan jeg godt tage. Jeg kan tage eksemplet med ispigerne, som jeg jo er investeret i. Jeg bruger i hvert fald en dag om ugen sammen med dem og snakker med dem, hvor de enten så kommer de hjem til mig, eller så har jeg talt med nogle mail eller været oppe hos dem. Ja, altså vi kan også tage min bedste bog, der ved jeg, at du har brugt en del tid på. Altså vi bruger faktisk ret meget tid med dem, fordi de er jo også i vores interesse, at de får noget nyt. Jeg har systematiseret det rimelig meget, fordi jeg har jo en del investeringer i forvejen, ikke? Så det kører sådan meget i proces. En månedsrapport, et ugentligt Skype-kald, et par bestyrelsesmøder, og så en til to gange nede ved mig 2-3 dage, hvor vi virkelig giver en gas med workshops og altså 12-14 timers arbejde. Workshops? Nej, det er sgu god nok. 12-14 timers arbejde, ikke? Og så går vi selvfølgelig ud om lørdagen og hygger os. Ellers var du slet ikke gået ind i det, jo. Og jeg kan sige, og det har jeg bare fundet ud af, at det virker. Altså, alle mine virksomheder har mere eller mindre fået minimum Series A, og der sker et eller andet magisk, når man sidder og bruger en dag væk fra kontoret. En drik. Så det virker rigtig godt, så det er min måde at gøre det på. Super. Ja. Flere spørgsmål, Sara Cecilie, kan jeg ikke se nu, men... Derovre. Ja, super. Derovre, ja. Jeg hører tale om... Mit navn er Niels Erik Madsen. Jeg hører tale om en form for X-faktor-syndrom. Jeg støder mange gange på, at folk vil have noget nyt og kreativt, men det skal jo ligesom det, naboen har, så ikke skal det sig. De vil gerne have det, jeg kalder kreativitet på dåse. Er det et spørgsmål? Ja, det er det, fordi at hvordan får vi gang i de ægte kreative? Mange ved præcis, hvordan noget nyt og kreativt ser ud. Men hvordan får vi i gang i de ægte kreative, som måske ikke har de store sociale kompetencer, måske ligner lidt trommeslæren fra Mobbesøv, men som bare kan noget af det der med at være tingene på hovedet? Altså for mit vedkommende, jeg er ikke noget socialt kontor. Altså det er jo min egen penge.
survival of the fittest, ikke? Men jeg vil sige, at hvis man ikke er manden, som er forgangsmand, men er nørden, der sidder bagved, så er det jo super vigtigt at team op med nogen, som er rigtig dygtige frontpersoner. Jeg kalder det power of the mastermind. Dejligt dansk udtryk. Ja. Er der nogen, der vil supplere? Ja, måske godt lige kort. Altså det der med kreativitet på i metermål. Altså der er jo mange, der er den opfattelse af, at kreativitet, kunne jeg blive skruet op for igen? Måske, tak. At kreativitet, det er, det skal være noget, hvor man tænker ud af boksen og føler farven lille og så videre. Men oftest, så er de kreative idéer, som også skaber værdi, som nævnt tidligere, det er dem, som, kan man sige, balancerer på kanten af noget eksisterende. Altså noget, som er i som der er i forvejen. Altså man har tilegnet sig en vis domænespecifik viden, og så tweaker man og justerer man, redesigner, reformulerer på det, som allerede er. Og det er jo en slags metermål, men det er for mig lige så meget kreativitet, som hvis man finder på en eller anden blå elefant eller et eller andet. Så det er bare ret vigtigt at have med, når det drejer sig om kreativitet, som jeg også tror, jeg har sagt i en af udsendelserne, at have det med. Hvad hedder det? Men udover det, så lever vi altså en tid, hvor der er rigtig meget plads til de her disruptive idéer, de idéer, som stikker helt af, som kan noget helt andet, som ikke eksisterer på markedet i øjeblikket. Ikke? Og det ser vi, hvis nu har jeg læst en af de bedste forretningsbøger, jeg nogensinde har læst. Jeg kan varmt anbefale den, Peter Thiels bog, From Zero to One. Der snakker han også om de her idéer. Vi kan se det, Elon Musk, som jo lige har været i Danmark, laver med Tesla, og nogle af de ting, som Satya Brin og Larry Page laver i Google X, deres innovationsselskab under Alphabet osv. Altså, der sker noget i tiden i øjeblikket, som er helt fantastisk, hvor nogen virkelig prøver. Altså, der er nogen, der forsker i evigt liv, for eksempel, i øjeblikket. Larry Ellison og Larry Page er to af dem, ikke? Altså, der sker virkelig noget spændende i øjeblikket på de der helt vilde idéer, som du også snakker om. Men for at bringe lidt mere ned, den meste kreativitet, som også skaber værdi, altså økonomisk værdi eller social værdi, det er den, som baserer sig på noget, som allerede er, hvor man bare finder på en måde at optimere på, ikke? Så, men interessant spørgsmål. Vi har flere. Ja? Hej, jeg hedder Mads Kirk. Jamen, det er lidt et hypotetisk spørgsmål, men jeg kunne ikke lade være med at tænke på, at før der snakkede jeg om værdisætninger, at mange de satte deres virksomhed for højt. Hvordan vil I stille jer, hvis... Altså, I fik tilbudt 20% gratis i løbetur. Vil I så bare hoppe på, eller hvordan, altså, og hvilke overvejelser det gør jer, fordi altså, at få rådgivning på ærligt, det er sindssygt fedt. Jeg ville på ingen måde gå ind i noget, hvis jeg fik det gratis, hvis jeg stadigvæk ikke synes, det var en god idé. Men er idéen god, og jeg selv vil brænde for det, og synes, at du var den rigtige person, så vil jeg synes, det var fantastisk, så vil jeg gerne gå ind i det, men jeg tror altså, produktet, det er ikke bare at gå ind og gøre det, fordi det ved vi jo alle sammen, det kræver rigtig meget tid. Jeg tror slet ikke, det er muligt i et format som Løvens Hule, for jeg tror, I vil blive kastet ud. Det tror jeg også, men i virkelighedens verden, altså hvis der kommer nogen og siger, I kan få 50% af min virksomhed, jeg skal selv brænde for det. Problemet med det, altså det er et sandt spørgsmål, men problemet er jo, at mange iværksættervirksomheder, de fleste iværksættervirksomheder, de har brug for penge til at vækste virksomheden. Og det vil sige, at med den her case her, der får vi ikke nogen penge ind. Så selvom jeg kommer gratis ind, så ender jeg sgu selv med, at jeg sidder med regningen alligevel lidt senere. Mm. Godt. Ja. Har I nogen drømme for... Du skal lige sige, hvad du hedder. Jeg hedder Justine, og jeg er iværksætter. Og jeg vil bare høre, om I har nogen drømme for... sådan, om det her det kan rykke noget i den danske befolkning, seerne, som der ser Løvens Hule. Har I nogen drømme for, hvilken effekt det skal have, at vi nu har Løvens Hule frem for, at vi har endnu et afsnit af X-Factor eller Vild med Dans? Det synes vi jo er et godt spørgsmål. Jeg har et fantastisk eksempel, faktisk. Det er vinderspørgsmålet. Nej, det er, at jeg har to drenge, der går på handelsskolen. De kom hjem sidste mandag og sagde, åh mor, vi så dig i fjernsynet. Vildt nok, tænker jeg så, eller i skolen. De gør simpelthen det på handelsskolerne nu, at de tager Løvens Hule og bruger det som undervisning. Og det synes jeg jo er fantastisk, at de går ind og taler valuation, de går ind og taler værdisætning, de går ind og får de unge mennesker med, de går ind og ser... Så faktisk hele, kan jeg sige, Roskilde Handelsskole, de bruger selve udsendelsen til undervisning. Så det er absolut, synes jeg, kæmpe, kæmpe, kæmpe vigtigt. Og jeg har oplevet, at der er en del forældre, der har sagt, at deres børn helt ned til 10 år er blevet involveret i den her udsendelse. Når den er færdig, så siger de, at jeg vil være forretningsmand, når den er stor. Og det er berigende for mig. Altså, det synes jeg er super motiverende.
Jeg har to piger på et tvillingpar, de er ikke mere end 7 år, så de tegner regnfrakker til dem. De vil også være designer, når de bliver store. De har klippet og klistret hele dagen. Men den sjoveste var faktisk, hvis jeg tillader mig at sige den. Forleden dag, der kom der en stor Mercedes op i min indkørsel til firmaet. Jeg var der ikke. Og med tonede ruder, og der stod en kæmpe mand ud af bilen, som lignede en rocker med tatoveringer helt op til ørerne. Og sort tøj, 3 meter over skuldrene og 3 meter høj. Alle blev bange op i mit firma. Jeg er næsten kun piger op hos mig. De var helt panikken. Og så stiger han ud med en kæmpe buket lyserøde roser, der var samlet i et bestemt måde, et papir, som de var sat ned i med nogle bånd. Og kommer hen og spørger, om jeg er i firmaet, og alle var ved at falde over hinanden for at gemme sig, fordi de var sådan lidt bange for ham. Så viser det sig, at den der store mand med ørering i ørerne over, hvor han ellers måtte have det, som skræmte dem alle sammen, han klipper klister. Han elsker at sidde derhjemme og klippe og klister og sådan noget, og har faktisk fundet en super god idé til nogle blomster, i og med, at jeg har blomsterbutikker også, og vil bare præsentere idéen for mig, og ham har jeg mødt med i næste uge. Så det er jo fantastisk. Fedt. Fedt. Ting hedder en bære. En bære. Okay. Vi hopper ud i nogle flere spørgsmål. Jeg vil lige sige til jer, I må også gerne spørge dem, der har prøvet at være med i Løvens Hule. Det er derfor, de er her også. Så jeg kan godt komme med 2 spørgsmål, hvis de også skal have, men jeg vil egentlig spørge jer. Jeg drømmer selv om at blive serieværksætter, og jeg har nogle virksomheder nu, og har fundet et eller andet, jeg virkelig brænder lidt ekstra meget for. Og Christian, du har 120 virksomheder. Hvordan ved du, hvornår du ligesom skal begynde at dedikere tid til næste, og ikke miste for meget i den proces? Undskyld, jeg skal også have noget vand. Vi skal lige høre, hvad du hedder, bare så vi kan... Jeg hedder Haris, H-A-R-I-S. Mette. Godt. Det er dig, der har en butik ude i Stømpe Storcenter, vel, Mr. Heis? Okay. Hvornår ved man, at man skal bruge tid på noget i forhold til noget andet? Altså, det er jo forbundne størrelser, men det er en blanding af, hvor ser man, der er et potentiale, og hvor er man mest passioneret? Og tingene hænger uløseligt sammen. Altså, der er rigtig mange, der taler om passion, og det er blevet lidt en kliché, og der er blevet skrevet mange bøger om det osv., men det, som passionen jo i virkeligheden kan, det er, når man er rigtig passioneret, når man mærker den ild brænde, så har man lyst til at arbejde rigtig hårdt med det pågældende stofområde, eller fagområde, eller virksomhed. Og når det drejer sig om iværksætteri, så er en vigtig finding det her med, at kvantitet afler kvalitet. Ikke? Vi snakker lidt om det i morges, det med, at der var her. Altså, der skal produceres, og det skal der altså også i forhold til, at der skal bare mange timer til. Så det er derfor, det er også vigtigt at gravitate mod der, hvor man er mest passioneret, fordi det er simpelthen det, man kommer til at bruge mest tid. Så det er jo en fornemmelse, kan man sige, en blanding af, hvor der er potentiale, hvor jeg er passioneret. Og så er der også nogle virksomheder, som er på skideren. Altså vi har med shipping at gøre også. Vi har Danmarks tredje største shippingvirksomhed, målt på antal vessels, altså antal skibing. Og shippingvirksomhed, den kategori, vi har med at gøre, som hedder multipurpose shipping, er sindssygt presset i øjeblikket, ikke? Og vi tabte 130 millioner sidste år. Og alle andre virksomheder, de slår rekordresultater i år, så det er helvede til, ikke, du ved. Men bare at sige, så bliver man nødt til at bruge noget ekstra tid der, for det går dårligt. Så sådan noget kan jo også motivere ens time spent. Det vil jeg gerne. Så det er sådan lidt en blanding, så det er svært at give et indtydigt svar, men passion spiller en rolle, potentiale spiller en rolle, og så nogle gange, hvor der er en burning platform, hvor man bliver nødt til at gå ind. Jesper, hvad også? Hvis man stadigvæk er i operations og har fingrene i mulden, så mener jeg helt afgjort, at man kun skal fokusere på et projekt. 110%. Hvis man er strategisk, som vi efterhånden er, så kan man sagtens køre en masse forretninger på strategisk niveau. Men er du fodfolk i din egen forretning, så er det fokus. Jeg troede i gamle dage i 2005, at jeg skulle være festivaldirektør lige pludselig. Det kunne jeg da sagtens. Der var nogen, der gik til håndbold og nogen og fodbold. Jeg gik til iværksætteri. Så jeg skulle starte en festival ude i Vandel, Hangarfestival hed den. Det blev min dyreste 30-års fødselsdag. Ja, der er der så kun en, men i min dyreste fødselsdag i hvert fald. Og det viser bare, hold nu fokus på det du har den største passion for. Og det viser jo så, at den forretning, jeg bygger op, den er nu 30 milliarder kroner værd. Så det var rigtigt nok set til sidst, ikke? Men fokus. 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 Heis, du får kun et spørgsmål, for vi skal have nogle flere. Vi skal nå nogle flere. Ja. Hej, jeg hedder Sigrid. Jeg er iværksætter og mor til 3 drenge. Jeg vil gerne høre, hvordan I har kunnet holde en balance mellem familieliv og iværksætteriv.
Det har vi heller ikke. Jamen, den tror jeg, tager. Vi skiller jeg også mor til tre drenge. Det har også været svært, og det har også nogle omkostninger. Det skal man ikke sige, det er ikke rigtigt. Jeg tog jo en beslutning for 8-9 år siden, hvor jeg sagde, var ikke opstillet, men jeg sagde, fandt som en direktør og solgte dem væsen fra, fordi det er hårdt. Det kan lade sig gøre, og man skal have en god familie omkring sig, man skal have en god mand, der kan tage fra, men det kan lade sig gøre, og det er super vigtigt at gøre det. Og det er helt sikkert, at det der med, at man siger, at man ikke kan, og det ikke skal, det, du skal gøre det, også for dine børns skyld. Jeg har jo siddet og snakket med mine drenge, der jeg har sagt til dem, hvad så, jeg ved jo godt, jeg ikke var den, der var mest, nej mor, men hvis ikke, så har du ikke kunnet i dag. Så det er sådan en afvænding af, at man skal selvfølgelig stoppe i tide. Du kan ikke fortsætte hele dit liv med det, men du gør det i en periode, og så kan du give den maks gas, og så kan du være nærværende, når du er hjemme. Og lægge det slukket i telefon. Det tror jeg sådan set er mit gode råd i hvert fald. Jeg kom hjem og sagde, lille skat, lille skat. Nu skal jeg i gang med at arbejde. Vi ses om 5 år. Men når jeg kommer tilbage om 5 år, så har jeg kapacitet til at hente hjem, og så kan vi bruge resten af vores liv sammen i en større grad end en normal 8-4 vil kunne. Det bliver godt nok skilt, men altså... Men jeg tror, min nye kæreste, hun er rigtig glad for den position, jeg har i dag, vil jeg sige. Men der er et eller andet, altså fordi der har været flere gange i Løvens Hule, der kommer også i de kommende programmer, hvor at I får julelys i øjnene, når man siger, jamen vi har ikke kunne trække løn til os selv i flere år, og vi sover på sofaen hos hinanden og sådan noget. Skal man absolut det for at være iværksætter? Nej, men det viser jo bare, hvor meget de brænder for det, de er i gang med. Og det synes jeg er så virkelig, man viser respekt for det, at der er nogen, der ruller jer man op og virkelig knokler for den idé og det projekt, de har gang i. Det synes jeg er ret lækkert. Jeg synes, det er godt. Vi tager et spørgsmål til. Ja. Jeg hedder Michelle, og jeg har Mors Mirakel og arbejdskort, og jeg vil høre, hvis man har et helt unikt produkt, som ikke findes andre steder i verden, skal man starte nationalt, eller skal man gå internationalt med det samme? Jeg vil sige, at jeg vil starte med at søge patent på det første. Det kan man. Det kan man ikke. Det tror jeg ikke, man kan. Så start nationalt, ja, nationalt først, og få styr på dine ting, før du går ud. For går du ud, uden at have styr på det nationale? Jeg vil gå nationalt først. Hvad vil du sige, Christian? Jeg vil nok sige det samme, men nu er det svært at udtale sig om. Man kender dit produkt, ikke? Og man kender, ved, om det er noget, som er tech-baseret, eller mere sådan brick-and-mortar-produkt, ikke? Altså, som udgangspunkt, så er det altså godt at teste markedet, altså teste på hjemmemarkedet først. Og så, men altså omvendt kan man sige, at det skal du da ikke gøre for længe, for så får du det, jeg sådan bare kalder den enbenede taburet, altså i forhold til din risikoprofil. Så kun at have ét marked, det kan godt være risikofyldt, hvis der pludselig sker noget. Altså nu ved jeg ikke, igen, jeg kalder ikke til produktet, men hvis det pludselig ikke er trendy mere, eller så der opstår en ny konkurrenssituation og sådan noget på markedet, så er det altså godt at have nogle alternativer, også rent markedsmæssigt. Så man starter på dit hjemmemarked, det er langt til vejen, det kan i hvert fald noget. Omvendt så mener jeg også, at der er for mange danske iværksættere, som tænker for nationalt i for lang tid. Og det kan altså også noget, det her med at tænke mere som sådan det man kalder en born global. En, som jeg ikke tror har været vist i Løvens Hule nu, som en ret spændende case også, som jeg så ikke kan nævne, men da de kom ind og pitchede, der sagde de, at de var startet op i Berlin for eksempel, og deres valuation, deres værdiansættelse, det var sgu i euro. Altså det er sådan noget, man kunne tage og føle på, der fik vi sgu julelys i øjnene, ikke? Fordi de starter i Berlin, og deres værdiansættelse, det er sgu ikke i kroner, det er sgu i euro, ikke? Altså så tænker man lidt større, ikke? Men det er en vildt balance. Vi havde et bestyrelsesmøde i tattoo.com, hvor vi jo er verdens største tattoo-community, og her sidste uge, og der overvejer vi, skal vi flytte til New York, skal vi ikke, og det er virkelig på den ene side og på den anden side. Altså, det kan noget, helt klart, men der er også noget, det ikke kan, for eksempel i forhold til skarpe arbejdskraft, som er til at betale, ikke? Så det er en afvejning, og igen kommer der super meget an på, hvilken branche du er inden for. Men udgangspunktet startede nationalt, men så måske begynder at have nogle, det kan være med en fleksibel omkostningsbase, hvor du stedet for selv at starte op i Tyskland for eksempel, så måske at du har en agent dernede, alt efter dit produkt, gør brug af en distributør, som har egen lagerføring, egen debitstyring og så videre, så du igen nedbringer din, eller holder dit omkostningsniveau nede, ikke? Altså det vil jeg nok gøre måske til en start, og måske endda parallelt.
Christian, jeg cutter nu, for jeg kan se også i øjenkrogen, vinen kan stå dernede, så jeg tror, vi skal have slutspurten i spørgsmålene. 3 minutter. Har du nogen styr på, hvem der har stillet de bedste spørgsmål? Jeg har styr på, hvad for nogle spørgsmål, der er stillet. Så kan jeg jo lige resumere dem for jer om lidt, og så kan I... Og det var en nøgen vinduespusser, som man kan sidde og nyde med fede hummelsniks på, mens man spiser pizza, Domino's, smurt ind i olie fra Ilse. Det er så vildt. Vi må have et spørgsmål til. Det glæder mig til. Jeg hedder Ditte, og jeg skriver speciale om udviklingsprocesser blandt startups. Og jeg kunne godt tænke mig at høre, hvad jeres bud er på den gode proces, udviklingsproces, som man starter med, altså helt tidlig stadie med idéfasen. Hvordan kommer man videre derfra? Jamen, det kunne være, at jeg kunne starte med den. Altså, jeg har været 4 år inde ved forsvaret. Og derinde, der har man alle de her røde elementer, i hvert fald til dem, der har været inde i forsvaret. Og det gav mig rigtig meget. Det gav mig hele den der processtyringsting. Jeg var primærløbende til sidst, ikke af reserven. Og det har taget med i mit professionelle virke uden for militæret, og det har jeg gjort med succes. Så da for eksempel vi skulle ud over landegrænsen Just Eat, der satte jeg mig i et sommerhus og, i 14 dage og skrev processer helt ned fra gatekeeperen, altså sekretæren, og så op til mig selv, som så var CEO. For så vidste jeg, at der ikke blev begået fejl. Og hvis man skal bygge en forretning hurtigt i mange lande, så skal de samme fejl ikke foretages flere gange. Så det var i princippet at tage den her og sende den videre. Og hele den procesdel, der synes jeg faktisk godt, man gør helt fra idéstadiet. Og begynde at tænke og innovere, og så få det skrevet ned i 1, 2, 3 processer. Altså det, jeg i hvert fald oplevet, er enormt vigtigt. Og forsøge også at implementere det i alle de virksomheder, som jeg investerer i. Meget konkret svar. Så når vi et spørgsmål til. Hvis nu I skulle starte forfra, uden nogen penge, I kunne ikke engang købe Domino's, kun frysepizza. Hvad ville I så gøre for at komme i gang? Jeg vil gå ud og gøre rent. For det ved jeg, jeg kan. Og det var faktisk sådan, jeg startede. Så det er bare ud og gå rent og tjene nogle penge. Så hoppede jeg i løvens hule. Ja, selvfølgelig. Det er klart. Okay. Jamen, jeg ville gøre det samme, altså finde nogle mennesker, som jeg vidste var super dygtige på de områder, jeg var rigtig dårlig. Og som brændte lige så meget for den idé, som jeg havde. Og så ville jeg smide kæresterne ud, og så ville vi flytte sammen i det her hus, og så havde vi kontor i kælderen, og så sov vi på en Coca-Cola-madras i 4 år. Easy. Men relevant nok, ville I gå i løvens hule? Ja. Vil I tåre gå i løbet? Ja, helt afgjort. Ja, helt afgjort. Absolut. Altså, det er meget nemmere at finde penge i dag, end det var dengang, jeg startede i 2000. Altså, vi gik i banken. Godt. Jeg tror simpelthen, vi er nødt til at sige ikke flere spørgsmål nu. Der er en, der ventede meget længe med hatten. Den. Er det rigtigt? Ja. Skal vi lade manden med hatten komme til? Søn, han har stået der så længe. Okay. Men vi har jo travlt, for I skal jo alle sammen nå alt det i plejerskole inden 2045, når der kommer løbeskole, ikke? Så vi skal komme. Må jeg lige tilføje? I aften i løbesugen, ikke? Der sker 2 grader nye ting. For det første, en af de største deals, hvis ikke den største deals overhovedet i denne sæson af løbesugen. For det andet, en deal-konstruktion, som måske aldrig er set før i verden, Dragon's Den, Shark Tank eller løbesugen. Det sker jeg. Tak for det. Jeg hedder Rasmus Damgaard, og jeg har spørgsmål. Angående, der er et kæmpe, man kan næsten se det her, et kæmpe iværksætterboom i Danmark. Også rundet jer, og også, der også kører sådan en anden serie på DR, jeg ved, den er dansk iværksætter-eventyr med Bylov og så videre. Og jeg tænker, hvad er den største udfordring, problematik omkring det iværksætterboom, og hvad er der en hemsko ved det, eller er det bare, fedt? Altså, mener du sådan helt fra starten, når man starter? Jeg tænker bare, at nu er der så mange, der rigtig gerne vil i gang, og det er blevet lidt mainstream det her med, eller det er blevet rigtig populært at være iværksætter, og mange vil gerne være det. Og er der en hemsko ved det, eller er det en fest, eller... Ja. En fest. Jeg ved ikke, om jeg vil sige, at det er en fest. Det kan være lidt af begge dele, men jeg synes, det er hårdt arbejde, og det skal man være forberedt på. Man skal virkelig være forberedt på at give meget af sig selv for at komme frem. Og så, som Jesper også sagde tidligere, at det er utroligt, utroligt vigtigt, at man ligesom har lavet sig en strategi for, hvad man vil med den idé, eller den virksomhed, man vil starte med. Det er ret vigtigt.
Men det er en fest, fordi det, de falder fra dem. Altså, held kommer ud af hårdt arbejde. Så lad alle gå i gang, og det kan kun blive en fest, og der er ikke nogen, vi skal sige nej til. Det regulerer sig selv. Ja. Det er bare ud over stepperne. Så lige tilføjet, så vil sige, at det er jo en fest, men det er også en fest, hvor jeg måske tror, at der kommer til at være nogle gevaldige tømmermænd, desværre. De sidste, som jeg har læst... Der er læst en artikel i Vandet til Færre. Prøv at gøre mig en tjeneste at læse den. Altså, vi har altså et marked i øjeblikket, hvor vi har over 100 virksomheder, som har en værdiansættelse på over 1 milliard dollar, det man kalder for unicorns indjørninger. Vi har en rekordlav rente, og vi har rigtig mange penge, der brænder i rigtig mange folks lommer, og det er selvfølgelig også noget, der er med til at fordre iværksætteri. Men jeg tror altså, at vi kommer til at se, måske i hvert fald, altså jeg tror ikke, vi ser, at boblen brister, som vi så i 2000, men vi kommer til at se en korrigering af markedet, det tror jeg på. Så jeg tror, der vil være tømmermænd. Og så er der også det ved det, at historisk set, der hvor de stærkeste iværksætteridéer, de er opstået, det har faktisk ikke været sådan en periode her, hvor der bare svømmer med penge. Det har faktisk været i hårdere, mere kriseramte perioder, hvor sådan som Microsoft og andre, de blev skabt. Google efter den første boble brast og andre eksempler. Altså, fordi det er kun de stærkeste der overlever, ikke? Altså nu er der rigtig mange idéer i markedet, der er fandme også mange dårlige, ikke? Men det er så internationalt, jeg giver dig fuldstændig ret, men hvis du tænker nationalt, så synes jeg, vi har været rigtig, rigtig dygtige i Danmark de sidste 10 år. Altså, vi er nærmest blevet lige så gode, som de er nede sydpå i Spanien og Italien, ikke? Og det synes jeg, vi skal være rigtig stolte af, faktisk. Jeg synes, vi skal ikke tage problemerne på forskud. Vi skal være glade for, at der faktisk er gang i dem. Ja. Det har vi brug for. Ja. Nu skal vi simpelthen have kåret dagens bedste spørgsmål, inden Vibeke kan begynde at lægge arm med Christian. Kan I huske, er der nogen, hvor I sidder og siger, at det var det spørgsmål? Det har med, hvordan sætter man, værdier sætter man en idé. En god idé. Det synes jeg også var rigtig god. Men skal vi ikke give tre præmier, så kan vi fordele det lidt mere? Det styrer I det her. Det er det, der er med løverne. De kan være lidt gavmilde, hvis de... Så er I enige? Skal jeg lige løbe dem hurtigt igennem? Ja. Hvordan værdiansætter man en idé? Hvor meget tid bruger I på, når I går ind i projekter? X-faktor-syndromet. Hvordan føder vi de kreative? Vil I gå ind i det, hvis det var gratis? Drømmer I om at rykke noget ved at lave løvens huleprogrammer? Hvordan ved du, hvor meget tid du skal bruge på et projekt? Hvordan finder man balancen mellem life og balance? Life balance? Work-life balance hedder det vist. Hvis man har et unikt produkt, skal man så gå nationalt eller internationalt? Udviklingsprocesser i startups, hvordan kommer man videre fra ideen? Hvordan starter man forfra uden penge? Og iværksætterboom, er det et problem? Jeg synes, det sidste spørgsmål er lidt interessant, mere på makroplan, med det, der sker i øjeblikket. Det er fordi, det er eneste, du kan huske. Det bliver lidt bøvlet, når man skal uddele tre. Vi havde aftalt én præmie, fordi det er nemmere. Men altså, hvad siger vi her? Ja, vil I lige have 30 sekunder over i hjørnet, som vi plejer på i løbet hul? Vi siger bare, tag en. Hvordan værdiansætter I en god idé? Den synes jeg er god. Den er også god. Det er også meget dejligt konkret. Ja. Og så vil I gerne give nogle ekstra præmier. Det er det, jeg hører. Ja, altså... Ja. Hey, det lader vi pigerne om her. Nu. Nej, hold på. Ind i kamp. Jamen, jeg ved det ikke. Det skal ikke være svært. Så tager vi Rasmus. Eller træet tager igennem. Vi siger, at det sidste... Rasmus og Nick. Rasmus iværksætterproblemer, og så også i Steinman en unik idé, global eller nationalt, de perspektiver, der ligger der, om man skalerer med det samme, eller man bliver nationalt, det er ret spændende. Og det var global eller nationalt, det var Michelle. Det vil sige, Nick, Rasmus og Michelle har vundet en præmie, og hvis I kommer op ved scenen lige bagefter, så finder vi ud af, hvordan vi gør. Jeg vil gerne have lov til, Vibeke runder af, men jeg vil gerne have lov til at sige tak til Washer-drengene, tak til Charlotte, tak til Christian, som allerede er gået, til Birgit og til Ilse og til Jesper. Og hvis I vil se meget mere til dem, så husk tirsdag aften 20:45 de næste mange uger. I aften og de næste mange uger. Tak fordi I var her.